Forestil dig at kunne forbedre din hørelse, koncentration og generelle velvære med et simpelt naturligt kosttilskud. Det er præcis, hvad Zen Cortex tilbyder. Dette banebrydende produkt lindrer ikke kun hørelsesproblemer. Det virker også på dit mentale helbred ved at reducere stress og fremme en bedre daglig livskvalitet. Hvis du har spørgsmål om Zen Cortex, dets virkning, effektivitet eller ingredienserne det indeholder, se denne video til ende for ikke at gå glip af en unik chance for din hørelse. Har du nogensinde tænkt over, hvor vigtig hørelsen er i vores dagligdag? Desværre kan denne sans nemt blive påvirket af vores miljø. Støj, forurening og endda intensiv brug af teknologi er almindelige årsager til høretab, især blandt unge. Det er alarmerende at se, at flere og flere mennesker oplever hørevanskeligheder i en tidlig alder. Mange vender sig ofte mod tunge og medicinske behandlinger. Heldigvis findes der naturlige alternativer som Zen Cortex, der kan give reel forbedring. Udtalelser fra folk, der har brugt Zen Cortex, taler for sig selv. Sofie Fyreto år gammel deler med os. Siden jeg startede med at tage Zen Cortex, der føler jeg mig mere rolig og fokuseret på arbejdet. Det er som om, jeg har genfundet min mentale klarhed. På sin side bemærkede Jean, 50 år gammel, en markant forbedring i sin hørelse. Jeg har genfundet glæden ved ubesværet samtale. Ingen flere misforståelser og frustrationer. Den unikke formel af Zen Cortex, udviklet fra nøje udvalgte naturlige ingredienser, som druekerner, grøn te, ginseng. Astragalus og Maca Rød tilbyder en kraftfuld synergi for at beskytte dine ører, styrke dit immunforsvar og give dig et energiboost. Takket være dets antioxidante og antiinflammatoriske egenskaber, Zen Cortex hjælper med at bevare din hørelse og håndtere dagligdagens stress. Let at integrere i din morgenrutine. Du skal bare tage en dosis Zen Cortex før din kaffe. Direkte under tungen eller opløst i din yndlingsdrik. Tusindvis af mennesker har allerede taget Zen Cortex til sig og har set betydelige resultater efter kun få ugers regelmæssig brug. Lad ikke længere hørelsesproblemer og stress diktere dit liv. Med Zen Cortex kan du tage kontrollen tilbage over dit velvære og genopdage glæden ved et blomstrende socialt liv. For at få mere information og købe Zen Cortex trygt, klik på linket i beskrivelsen af denne video. Kundetilfredshed er en topprioritet for Zen Cortex. Derfor tilbyder mærket en 60-dages tilfredshedsgaranti eller pengene tilbage og en sikker shoppingoplevelse. Zen Cortex er meget mere end et simpelt hørelsestilskud. Det er en omfattende løsning for dit auditive og mentale velvære. Så tøv ikke med at passe på din hørelse på en naturlig og effektiv måde.